Ej, hallo, det kommer med på vloggen. Så kan du lære det. Det er ikke så godt vejr endda. Vi har en tradition her, om at man siger tillykke, og så kaster bladet i hovedet på folk. Tillykke! Tillykke! Er du klar? Tillykke! Nej, jeg kan ikke ramme dit ansigt. Tillykke! Du ved, når man stjæler andre folks ting, ikke? Og ikke ved, hvordan det skal bruges, så ender det ofte galt. Og det gør min Line. Eller hun har puttet tørshampoo i, ikke? Og nu har hun den grå plet lige midt i hovedet. Så nu er det min opgave at gøre det godt igen. En eller anden sagde det der på video. Chris. Nå, okay. Ja, Henrik! Kom så. 1. Nej, det var fordi 1, 2, 3 nu. Vi har lavet en challenge til drengene, og de skal tage 15 armbøjninger for at få en chokoladekiks. 6. Kom så, boys. Jeg ved ikke. 8. Sikkert en chokoladekiks. Klar. I dag står jeg med Jakob Clausen. Flyt dig, Mario. Squat. Du får kort arme, men det skal hjælpe dig. Okay, en chokoladekiks earned. En chokoladekiks. Vi er alle sammen over en vis alder, og vi spiller stordans. Vi ser, hvad Cookie laver. Har du vand? Ja. Kom igen, Vilda. Og Hardik. Og Sofia. Nej, for mig. Jeg synes, vi er... You cheating? Stop it. You're cheating, Vincent. Stop it. You're cheating. They do this. Hey. Ahora. No. Aquí ha vinto. Who wins? Who wins? Det ved jeg ikke. Det larmer helt vildt. Men det er herude. Er det? Der er sikkert en, der sætter brændelampen i gang. Shit. Er det Niels? Det gør virkelig Hvis det er Niels, så flækker jeg. Jeg vil gå ned og få noget at spise. Nej, jeg er slet ikke sulten. Og jeg vil altså gerne vide, hvad det er. Jeg har stadig én ting tilbage. Milla, den tager vi bagefter. Au, for helvede. Hallo, vi har lige... Mario har købt den der Pointless Book, og så... Mario har købt den der Pointless Book, og så er der en af siderne, hvor der står, at du skal få en fremmed til at tegne et billede af dig, ikke? Så nu må vi se, hvad det bliver. Intet ur. Intet ur. Det er sådan noget Hawaii-tema, og det er slet ikke Hawaii. Jeg er rigtig Hawaii. Jeg er da mega Hawaii-tema. Jeg er overhovedet ikke Hawaii. Okay. Nu kom nat sol. Der var en gejst nede med det, og med hun var nede med det. Alle sammen vi var nede med det. Så det er det vist, alle vi var nede med det. Der var stadig nede med det. Og nede med det, nede med det, nede med det, nede med det. Den mest crowded store, men du skal se noget.
Spis blommuskel. Og jeg skal lige finde en ikke-klam. Jeg spiser ikke. Nej, jeg tror ikke, det findes. Spis det! Nej! Jo, kom nu! Annabelle, du kan godt. Jeg har brug for at have det på video. Hallo, vi har ikke vlogget så meget i dag, men vi har heller ikke lavet så meget. Vi har været i, hvad hedder det, Portsmouth? Noget. Og shoppe, og jeg har købt sådan en taske, men ellers ikke rigtig noget. Der er ikke rigtig noget, der er værd at vlogge. Nej, jo. Jeg ved ikke, hvad vi skal nu. Nej. Men det er fint. Adam er fri, så er der ikke nogen, der har styr på os. Så vi render bare og laver ingenting. Det kan man også gøre. Det er meget dejligt. Så kan vi sove. Ja, jeg er klar. Hallo, vi har pakket det i toiletpapir og en ballon. Det overlevede faktisk. Let me referee this. Is there an egg? Marcus! One more egg. Got another egg. Stop! Kasaline! 3, 2, 1. Vi har fået en opgave. Hvad er det, opgaven hedder? Gør noget godt for et Random acts of kindness. Lige nøjagtigt. Og så har vi tænkt os at give de her sandwich til en homeless mand. Med en appelsin. Ja. No fries. Ej, ikke fries. Det er kikset. Nej. Giv ham fries. Okay, men så giver jeg fries. Hvad med billedet til Instagram? Hallo. By the way, den lipstift jeg har på, det er sådan en mærkelig en, ikke? Bare sådan for at prøve den ud. Se det her. Men når du putter den på læberne, så bliver den grøn. Tak. Lige nu sidder vi i Primark på gulvet. Fordi det er rigtig hårdt at shoppe. Det er næsten det eneste, vi laver. Ja, og giver mad til hjempris. Ja, vi har sådan en opgave, som I sikkert har set. Vi står i midten af et udsigt. Vi står på fløbeleje. Vi står lige på den der drejer, så når man egentlig centrerer det. Men vi står lige på den der drejer, så når man drejer. Der er ikke særlig meget at vlogge lige jeg har dig. Der er ikke særlig meget at vlogge lige disse dage, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Skal du tage en vlog af mig? Ja, nu skal vi til laserzone ud og skyde, ligesom vi gjorde på Blå Mand. Her der er der både folk fra Spanien og Italien, og de larmer rigtig meget. Der er ikke nogen grund til, at der bliver klappet. Det er bare fordi... Er vi sikre? Det her det er verdens bedste aftensmad. Der er fish fra Fish and Chips. Så er der kartoffelmos, men jeg har taget 2 gange kartoffelmos, ikke i stedet for grøntsager. Og så er der chokoladekage. Det er sådan det bedste ever. Er det sørgeligt? Nu er det os. Lige nu er der nogen, som ikke rigtig skal være her mere. Det er rigtig sørgeligt. Markus skal hjem nu, og det er mærkeligt at tænke på, at det er os lige om lidt, og alle var rigtig trist. Bortset fra Christoffer. Der er nu mere. Jeg slipper det ikke Christoffer hjemme i Danmark.
Vi har været her i Så du skal filme Christoffer, ellers bliver og jeg ked af Frederik det. har ingen idé om, at jeg blogger. Så dagen før han tager afsted, skal du lige sige hej. Nej, Ja, fortæl lige historien. jeg har hørt, at de andre har sagt et eller andet med vlogge, og så burde jeg blogge nu. Det er mig. Jeg blogger. Jeg filmer det hele. Er det god til det? Over det hele. Om jeg er god til det? Jeg tror ikke, man kan være god til at filme. Chris, hvis du ikke græder i morgen. Hallo. Og så skal du hjem nu, og så... Vi græder aldrig. Mary? Surprise! Eller tillykke! Tak! I dag har vi været til sådan noget, hvor vi skulle... Tillykke! Hvor vi skulle ligesom få vi havde sådan en papirsklips, og så skulle vi bytte den til ting. Og det gik ikke særlig godt. Vi fik sugerør, og vi har fået en nøglering, bus, noget. Look at that, please! Nu er den ikke så god længere. Kan du ikke lide regn? Kan du slet ikke lide regn? Er det godt, at I har en stor paraply? Ja, for helvede. Okay, godt. Hvad har du gang i? Er det vores bus? Vi spiller bowling. Det har Bette lige fået på bilen. Are you vlogging? Bare helt ud, Jacob. Well, you have to take a picture. Hvad har du gang i? No, don't do that. Guys, smile. Der er små kaniner på campus. Bitte små kaniner. Og jeg har lovet Ludmilla en chokoladekiks, hvis hun fanger den. Ej, nu tror de seriøst på, at hun vil fange en. Men jeg kan altså ikke komme derind. Det vil også være synd for den, ikke? Ja. Dårligste lys ever. Men jeg går i seng nu. Godnat.